Så i dag skal vi simpelthen lave noget rigtig interessant. Vi skal ind på kongen af websider, den bedste side på hele jorden, den bedste nyhedsside, der findes, Metroxpress. Og jeg ved, at Metroxpress, de har lavet nogle quizzer. Jeg så, at Michael havde lavet video, så jeg tænkte, jeg vil også teste mig selv. For jeg er en lille taber, og jeg ved en masse ting, som I nok ikke tror, jeg ved, men nu skal jeg vise jer mit værd. Skyde i Jylland og solstålende i Danmark, altså på Sjælland. Lad os komme i gang. Den første quiz, det er, forstår du, hvad unge fyre siger? Og jeg tænker, jeg er en ung fyr, ikke? Så burde jeg ligesom forstå. Hvad er en krid? En lækker pige, en farvet, et farvekridt eller en underlig mand? Det ved jeg, en pige. Jeg hader det udtryk dog. Hvad er bizarf? En akavet, bizar situation. Bryster et andet ord for Ballerup. Bizarf! Hvad fanden er det for en akavet situation? Nå, det er et andet ord for boobs. Jeg er rigtig god til det her. Hvad betyder at sikke? At man kan cykle uden hænder, at samle på tomme flasker, at stjæle. Det er at stjæle. Man sikker noget fra nogen. Det ved jeg. Se, hvor klog jeg er. Jeg er rigtig god til det her. Næste spørgsmål. Hvad betyder sukke? Det er trille. Jeg prøver at sige det så pædagogisk som muligt. Yes, sir. Det var rigtigt. Vi siger næste spørgsmål. Hvad betyder det at shuffle? Shuffle? Når man er på toilettet med gutterne, når man kigger på damer, et andet ord for at danse shuffle. Nå. Når man kigger på damer, jeg tænker, når man er på toilettet med gutterne, gør fyre det? Jeg gør i hvert fald ikke, jeg synes, det virker lidt mærkeligt. Hvad er en snulle? Snus? Et andet ord for snut? At snave. Hvad fanden er en snus? Et andet ord for snut? Eller at snave, det er snave. Nå, snus. Nå, snus! Hår kæft, mand. Jeg er rigtig god til det her. Hvad er frød? Det er lækker mad. Hvad er shota? Når man forkorter et ord, politiet eller penge. Shota, det er tysk for at tage et shot. Et shota. Det er, når man forkorter et ord. Nå, hvad er det så? Politiet. Det tror jeg var po-po. Dog. Hvad betyder dræn? Når man er til udpumpning, eller når man er ædru. Det er sikkert udpumpning. Nå, det er nar. Okay. Jeg er rigtig god til det her. Hvad betyder ran? En sandhed, en løgn, et Tinder-match. Et ran måske, et Tinder-match. Nå, en løgn. Jeg er ikke ung med de unge, okay? Næste. Hvad betyder gyms? Nå. Jeg er rigtig god til det her. Hvad betyder fufu eller fugazi? Fuck på arabisk, en fugl eller fake? Fugazi, det lyder, det kunne godt være. Hvad er eri? En penis, en som er irriterende, eller når man lige skal løbe et ærine? Hurtigt. Et ærine, det er sikkert det der. Nå, pis! Jeg er rigtig god til det her. Det er dumt det her. Hvad betyder hafla? Det betyder et feste. Hvad er en gut eller en gyt? Det er en røv. Ja. Hvad er en jejner? Det er en kæmpe klaphat at være klog som Einstein, en ener klaphat. Du er en jejner. Jeg kan ikke lide dig. Hvad er en harakat? En gammel handkat på norsk, en etiopisk folkedans, der danses på klubberne, når man laver ballade. Det er ballade. Man laver harakat. Din point er 8 ud af 17. Jeg er ligeglad med mine resultater. Er jeg en af drengene? Er en af drengene? Det står der ikke. Der står ikke, om jeg er en af drengene. Der står 8 ud af 17, så det ved jeg ikke. Jeg synes, jeg er en af drengene. Kan du genkende en populær Disney-film ud fra et billede? Det prøver vi nu. Hvilken film er det her? Det er Cusco. Kejserens nye flip. Ja. Hvilken stammer det fra? Det er Løvernes Konge. Nå, det er det ikke. Kejserens nye flip, Hercules eller Atlantis. Atlantis er sådan noget... Atlantis, det er sådan noget undervandsnød, så det må være Hercules. Ja. Hvilken film stammer dette billede fra? Bjørnebrødrene, Lilo og Stitch. Det er Lilo og Stitch, er det ikke? Det ligner Lilo og Stitch. Hvilken film stammer dette billede fra? Ah, det er Scott, Klokken fra Notre Dame, Prinsessen og Frøen. Det er ikke Klokken fra Notre Dame, det er Prinsessen og Frøen. Ja, yeah, nu kører det. Hvilken film stammer dette billede fra? Tarzan eller Junglebogen eller Løvernes Konge? Det må være Junglebogen, eller hvad? Ej, det er Junglebogen. Dammit! Hvilken film starter fra? Det er Løvende Kong. Det er... Løvende Kong. Ja. Hvilken film stammer det der billede fra? Tone Rose, Skønheden og Udyr. Det er Klokken fra Notre Dame. Helt 100%. For det er Notre Dame, det der. Det der, det ligner Junglebogen for mig. Men den er ikke en del af noget. Så det må være Bambi. Det er flotte farver, det der. Hvilken film? Det må være Mulan. Ah, Mulan eller Pocahontas, den er faktisk svær. Der står en der. Det er en sorthåret pige. Det er Pocahontas, så. Ja. Yeah. Haha. Hvilken film det er fra? Prins Ali, hvad kan man blive? Ali Baba. Ja, det er Aladdin fra The Sea. Det må være Find Nemo. Nej, det er det i hvert fald ikke, for det tegner det her. Den lille havfru. Yes. Totale point. 100 ud af 120. Disney prinsesse lige her.
Jeg kan godt lide, hvordan jeg startede den her video ud med at sige, at jeg var en taber, og så lige pludselig sidder og praler som en eller anden psykopat lige nu. Hvis du godt kunne lide den her video, så husk at give kæmpe stort like, skriv en kommentar nedenunder, hvis du gerne vil se mere af de her slags quizzer. Og ja, husk at være glad, klik på subscribe-knappen nedenunder, hvis du gerne vil se flere videoer fra mig, og husk at klikke på den der klokkedems, fordi så får du notifikationer, når der kommer nye videoer fra mig af også, som subscribe-knappen burde gøre, men det gør den ikke. Ja, men det var egentlig det. Tusind tak, fordi du så med. Mit navn er Simon, og vi ses i min næste video. Hej altså.